Jeg står her i Harare, som er hovedstaden i Zimbabwe, hvor jeg er på besøg for at tale med Caritas samarbejdspartnere her. Som altid så er situationen lidt speciel i Zimbabwe grundet de politiske omstændigheder. Her til morgen købte jeg avisen Daily News, som fortæller om, at regeringen står hårdt ned på oppositionelle kræfter, som netop i disse dage laver forskellige demonstrationer og opfordrer folk her i Zimbabwe til at lukke landet ned. Det er ikke helt muligt, selvom der i dag har været mindre trafik for eksempel, end der ellers har været, og butikker har været lukket for en stor del af vedkommende. Vi er som altid regeringen og ikke mindst præsident Mugabe, som vækker anstød også hos mange mennesker i et land, som er på randen også af et økonomisk kaos, fordi der simpelthen ikke er dollars nok til at køre landet for, hvilket betyder, at mennesker står i lange køer hver eneste dag, bare for at få nogle kontanter ud af banker og deslige. Så som altid, desværre må man sige, så er der store problemer af mange forskellige karakterer i Zimbabwe, og det præger desværre landet og dets befolkning.